来。我来。Hahaha. Okay, jag kan se om vi ska nu. Nej. Min ski sitter fast. Oh nej. Jo, den er da sjov. Jeg sidder fuldstændig fast. Ja. Der er sin fuldstændig. Jeg falder ikke igennem. Nej. Det er der, som en fod er væk. Åh, oh, nej. Det værste er ikke engang på min ski af. Nå, ikke noget, han har. Han kører bare den vej. Det er godt, du har kørt. Okay, lad os se. Ja, der er lidt over, det gør min stave også. Er du begravet, Elia? Silas, jeg sidder fast. Tag skien af. Det kan jeg ikke. Jeg kan fly. Kan du tage skien af, Elia? Skal du også den vej? Vi kan ikke gøre så, meget. Han må kravle. Let's go. Yeah. Det går virkelig ikke. Hov! Kysser du med træerne nu? Hov! Du har fundet en masse sne. Styr på det, Tristan. Har du styr på det? Kan du få skien af? Hehehehe.
Hvad siger du? Ja.